Dronning Margrethes fine hvide sommerhat og hvide sko blev byttet ud med dette hårnet og blå plastikfutter, da majestæten var på Bornholm og besøgte slagteriet Danish Crown og så på flæskesteg på stribe. Dagen begyndte med smuk indsejling til Rønne Havn, hvor dronningen blev modtaget med begejstring og masser af blomster og musik på kajen. I karet med eskorte af Gardehusarregimentets hesteeskadron kørte dronningen og borgmester Winnie Grosbøll gennem byen til officiel velkomst. Deres Majestæt, hjertelig velkommen til Bornholm. Bornholms smukke gave glædede tydeligt dronningen. Første dag på Bornholm sluttede som den begyndte med fest, piknik og musik ved kyllingemoderen i Allinge midt på Bornholm. Billedbladet Danmarks royale ugeblad.